Nogle gange, når jeg scroller gennem det endeløse digitale landskab, kun omgivet af skærmens blå lys, og menneskets små likes, der blinker som stjerner i mørket, så længes vi alle efter noget ægte. Og midt i alt det perfekte og poleret dukker hun op, Cecilie. Hej bloggen! Jeg har fået så mange spørgsmål om mine nye strømper, og ja, de er håndlavet økologiske, men altså, min far han kalder mig stadig hosenkrammeren. Men venner, husk nu, det handler ikke om pengene, men det handler om passionen. Hej venner! Men nu betaler passion altså ikke elregningen, Cecilie. Far, jeg arbejder faktisk. Mine samarbejder tjener jo penge, og jeg arbejder med mærker, jeg tror på. Samarbejde. Du viser strømper på Instagram. Det kalder jeg altså ikke arbejde. Men Michael, hun har jo kunder fra hele landet. Kunder, følgere, der er forskel. Esben har liket! Esben, er det ikke ham, den dreng, der solgte sneakers fra sin bil? Han driver også sin egen webshop nu, og han elsker mig og forstår mig. Så forstår han vist ikke meget. En pige som dig skal have stabilitet, ikke kærlighed på afbetaling. Hej Esben. Hej Cecilie. Hej Michael. Hej. Jeg tænkte bare lige, at jeg ville komme forbi, inden jeg rejser sydpå. Nu vil jeg prøve noget nyt. Et handelsprojekt i Tyskland. I Tyskland? Det er altså ret langt fra en forretning. Jeg må prøve lykken, men jeg vil gerne lige sige, Cecilie, jeg tænker på dig. Jeg håber ikke, du lover nogen noget, før jeg kommer hjem. Men altså, du kan jo ikke bare regne med Cecilie, hun står her og venter på dig, til vi kommer tilbage igen. Jamen, i mellemtiden, så bygger jeg et slot, og jeg vil gerne have, at hun bliver min prinsesse. Farvel. Farvel Esben. Han forstår mig bare bedre end alle de 1000, der trykker like. Det skal nok gå. Jeg er her for dig. Jeg skal lige gøre noget. Hej venner. Nogle gange mister man det, man troede, man kunne holde fast i. Men måske handler kærligheden bare om at give slip. Og således endte denne dag. Likes kom og gik, følgere voksede og faldt, men midt i alt det digitale tomrum brændte en stille glød. For den slags kærlighed, der hverken kan købes, postes eller brændes. Den største sorg i verden her, er dog at miste den, man har kær.